Den berømte 2. maj-tale. Velkommen til 2. maj. Velkommen til kapitalisternes internationale kampdag. Jeg er her under parolen mindre fritid, mere arbejde, flere penge ned i foret til mig selv. Måske har I andre paroler, men det er helt i orden. For vi er liberalister, vi er egoister, og vi er først og fremmest vores egen lykkes smed. Og sådan skal det være. Og hvor er det smukt at se så mange mørkeblå, nålestribede faner, der vejer smukt i røgtågerne fra de fede cigarer. Allerede på vej herhen, da jeg så de lange rækker af ulovligt parkerede sølvgrå BMW'er uden for D'Angleterre, så tænkte jeg, hvor er det flot, at så mange stadig gider køre flere hundrede meter for hver deres egen sag. Og når jeg ser ned i salen, og ser jeg sidde så talstærkt ved enkeltmandsbordene, så ved jeg, at kampen mod solidaritet, mod fagforeninger, mod formueskat er stærkere end nogensinde. Og sådan skal det være. Når nogen spørger mig, hvorfor overhovedet mødes 2. maj, har vi alle sammen ikke nok i os selv, så svarer jeg, jo, men måske møder man nogen, man kender, som er på vej ned. Nogen, man kan hovere over, og hvis forretning man muligvis kan overtage. Når nogen spørger, er 2. maj efterhånden ikke ved at udvikle sig til en undskyldning for at drikke whiskysjusser og spise laksesnitter, så svarer jeg, jo, men det har jo også hele tiden været meningen, for vores fest i dag er selvfølgelig fradragsberettiget. Og sådan skal det være. Når vi nu har siddet og tænkt på os selv, så skal vi jo også tænke på de mange af vores børn, der er med i dag. De sidder dernede og har en herlig dag, mens de arbejderbørn, som de har hyret for en slik, render rundt og samler flasker ind til dem. Og lad det være slået fast med det samme. Det er aldrig for tidligt at lære, at nogen er født til at lede, og andre er født til at slide. Og sådan skal det være. Nogen siger, at egoismen har det skidt. Men tro dem ikke. Egoismen er ved at tage fat i samfundet. Må jeg minde om, hvordan folk reagerede på overenskomstkonflikten? Vi husker alle de stærke billeder af desperate danskere, der på smukkeste vis hamstrede varer for snuden af hinanden. Fede parcelister med fryseren fuld, der ryddede brødhylder for øjnene af sultne børnefamilier. Man stjal fra næstens kurv. Og sådan skal det være. Så hold fast i ånden fra dengang. Lad os prøve at tænke kortsigtet. Hvad sælger nu og her? Hvor ligger fidusen? Hvordan skruer man kassen? Vi ved jo godt, at en miljøregning skal betales af næste generation. Så hvad rager den os? Vi har os selv at tænke på. Så det gør vi hele tiden. Og sådan skal det være. Lad os nu, inden der er cognac i salonen, afsynge kapitalismens slagsang. Lad mig erindre om, at enhver kan synge i sin egen tonart. Det lyder af helvede til, men man kan altid sige, at det var de andre, der sang falsk. Og sådan skal det være. Når jeg ser et rødt flag falde på en blank og vor frisk dag, kan jeg høre revisoren kalde
Det går godt for dit firma, din sag. Og jeg rejser mig trodsigt i vrimlen, mens jeg maser de andre ned. For det blå flag, der blafrer på himlen, gør mig rig, glad og smilende fed. Ja, jeg beklager, jeg må gå. Min hund bliver nervøs, når den hører mig tale.